Og jeg tager, tit ham her drengen med ud og se, se sport. Håndbold for eksempel. Det er, det er en god sportsgren. Det er en dansk sportsgren. Og der er lige et par ting, der ødelægger håndbold for mig. For nummer et, der er for mange slutrunder i håndbold. Der er for mange VM-slutrunder, ikke? Der er kraftigt hele tiden slutrunder, ikke? Altså i fodbold, der er VM hver fjerde år, ikke? Så kan man se voksne mennesker, der ligger på banen og græder bagefter, fordi de får aldrig chancen igen. I håndbold, der er det bare, tør øjnene og sætte jer ind i bussen, så kører vi til et andet VM. Kom. Der er også VM i ikast lige om lidt. Kom der ind i bussen. Ikke? Og så en anden ting, der ødelægger håndbold for mig, det er, at selv til de flotteste håndboldstævner, de største stævner, der har man altså hyret en eller anden DJ ind fra Asserballe, som efter hvert mål sætter et eller andet lortemusik på. 4 sekunder af et eller andet lortemusik. Cartoons, DJ Ötzi, Hansi Hinterseer, Crazy Frog, and blah, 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 blah. Altså, cartoons kan ødelægge alle håndboldscoringer. Alle håndboldscoringer. U-I-U-A-A, ting, tang, hold da. Nogle gange så ser man Mikkel Hansen, ikke? Verdens bedste håndboldspiller, Mikkel Hansen. Han løber ud foran feltet. Han kan score nu. Du kan score nu, Mikkel. Hvorfor fanden venter han? Fordi han ikke gider at høre den knaldrøde gummibåde i et techno-remix for 5. gang. Han vil hellere dømme for passivt spil. End at høre Mosquito-song. Altså, hvis jeg var håndboldspiller, jeg ville blive verdens bedste håndboldmålmand. Jeg ville redde bolden i begge ender. Løbe frem og tilbage. Så sørg for, at vi skulle høre noget musik. Hvis jeg skulle motiveres til at score i håndbold, så skulle DJ'en spille noget, jeg godt kan lide at høre, når der bliver scoret. Jeg kan godt lide at høre lydbøger. Jeg tror, der bliver scoret endnu flere mål i håndbold, hvis DJ'en han spillede erotiske noveller, når der bliver scoret. Og han tog sin store behårede hånd og førte den direkte ned på hendes